har vi fundet ud af sådan, og vi er kommet frem til, at vi skal gøre. I kan da ikke bare give op? Det er min far, der ligger der, og I er der pligt til at gøre, hvad I kan, for han bliver rask. Nej, nu skal du se. Farmor gav mig en kasse med en masse gamle billeder i. Dem skal du se, de er simpelthen sjove. Mor, jeg bliver nødt til at gå tilbage. Hvad? Freja? Freja! I can't seem to follow. I can only regret. I can run and hide this bad eye. And floating in the thick and thin, my voice talking from within. I'm a two-tone face completely torn, broken voice nearly born. I'm a thin piece of paper, I'm a six-string guitar. I'm a crash site, I'm a jet plane, but I'm not going. Måske lidt ensidigt kulturliv, vi havde, og den ensidige refleksion af den mangesidede virkelighed, som vi jo lever i Danmark. Jeg hedder Ulrik Hårup, og jeg er nyhedsdirektør i DR, og det har jeg været siden april 2007. Da jeg startede på journalisterskolen, så fik jeg altid at vide, at en god historie var en dårlig historie. Det er blevet september, og vi er endnu engang klar med en omgang ungdoms-TV til jer. Det er derop. Velkommen til.